ser lige bag mig her, det er voldergrimt. Men tro det eller ej, så er det altså der min editor, som jeg lige har fuldtidsansat, skal sidde og arbejde fra nu af. Ja. Det kræver lidt arbejde, og det er præcis det, som den her video skal gå ud på. For som mange af jer nok ved, så arbejder jeg altså i Geek. Jeg er medejer i den her butik, hvor vi sælger gamingudstyr. Og jeg står for altså noget som marketing, Google Ads, en masse kedelige sådan rigtige arbejdsting, som jeg altså laver, udover at jeg er YouTuber. Her i forretningen, der er vi altså, jeg tror det er 5, der er ansat på lageret. Det er mig, så er vi Ronny, som er CEO. Og en, der hedder Simon, som også er medejer. Står for altså det tekniske. Og så har vi netop fået en ny ansat. Og den nye ansatte, det er simpelthen min editor, Mads, som jeg har arbejdet nu med i snart 3 år. 2,5. Måske 2. Lige over 2 år. Ikke snart 3 år. Det er lige over 2 år, tror jeg. Lang tid i hvert fald. Og min editor Mads, som altså bor i København, har lige valgt at flytte hele vejen til Kolding for at gå 100% fuldtid og blive ansat her i Geek. Hans arbejde kommer til at bestå af sådan nogenlunde det samme. Altså, han har altid klippet mine videoer. Han har altid klippet de her David Jær-videoer, som I ser. Men han har aldrig prøvet at være kameramand før. Han kommer altså til at skulle stå for at redigere alle videoer. Det vil sige også Geek-videoer. Ja, hvis I ikke vidste, så har Geek altså en YouTube-kanal. Følg den lige hernede under. Vi poster ret sjove videoer, så hop ind og følg den. Men Bas, han skal selvfølgelig ikke flytte hele vejen til Kolding uden at få en indflytningsgave. Så det, jeg har pynset en lille smule på, det er altså at bygge hans drømme setup inde på det kontor, som I så lige før, hvor vi andre sidder. For ja, det der grimme setup, vi så lige før, med alt det rod, det kommer til at blive masses nye drømme setup. Hvordan vi præcis gør det? Jeg skulle lige til at sige, at jeg ikke vidste det, men jeg har faktisk lagt en rimelig stor plan for dig, hvad der præcis skal ske, så det ville have været lidt løgn. Vi ved præcis, hvad der skal ske. Men inden jeg lige kan fortælle jer det, så skal vi lige hoppe ovenpå, for jeg har nemlig brugt 3 timer i går aftes på noget, som jeg skal vise jer. For hvis vi bevæger os ud i Geek-butikken og rent faktisk går op, bam, ovenpå, så har jeg brugt hele aftenen i går på at bygge den der. Det her, venner, det er Mads' nye computer. Og jeg ved godt, den ikke ser ud af meget, men det skal selvfølgelig også være en kontorcomputer. Det er ikke lige fordi, jeg har tænkt mig at smide en masse RGB-lys ind og alt sådan noget der. Men inde i den computer er der altså dele for 25.000 kroner. Bare lige til de kloge hoveder, som kigger med, så kan jeg lige ramme hurtigt op, hvad der er inde i den. 4070 Ti grafikkort, en af de hurtigste Ryzen 7 processorer, 850 watt strømforsyning, 32 GB RAM. Et rimeligt dyrt bundkort, som gør, at den altså kører hurtigere i editing. Jeg aner ikke præcis hvorfor, men det er noget, som Ronny har fortalt mig. Det er noget med noget circuit, og at rammen er sådan ret hurtig, og det spiller åbenbart godt sammen. Alt i alt har det altså kostet 25.000. Jeg ved ikke præcis sådan altså noget om det om specs, men på en eller anden måde, så er det altså lykkedes mig at bygge den alligevel. Og jeg har aldrig bygget en computer før. Så vi må håbe, den virker. Ej, okay, bare roligt. Jeg har testet den, og Ronny han har også hjulpet mig ret meget over FaceTime, så ja. Ej, ved du hvad? Lad os bare sige, at vi byggede den selv. 100% selv. Men det er altså hans nye computer. Og derudover, så skal vi have 2 skærme. Vi skal have ruttet op. Vi skal have pyntet setupet med alt muligt lækkert. Måske noget RGB-lys, et eller andet, I don't know. Og lidt andet forskelligt. Og der er det jo heldigt, at vi arbejder i Geek, hvor det hele simpelthen er. Ja, med det rigtige RGB-lys og med en god stol og et godt bord. Så løber vi 40.000 kroner, tror jeg. Lad os komme i gang. Og by the way, det er lidt sjovt det her, fordi Mads han kommer til at redigere den her video, så... Hej Mads! Så jeg tænker, at det vi skal starte med, det er egentlig at få ryddet hele bordet først. Alle de her ting, som vi har... Altså, jeg tror bare, vi har brugt det til opbevaring. Det skal alt sammen væk, så lad os starte med det. I hvert fald blevet støvet af her, og jeg har både støvsuget, støvet af op på overfladen og i alle kanterne rundt om. Så vi er all in her. Det skal altså være et 100% nyt setup til ham. Men ja, tiden er simpelthen kommet nu til, at vi skal bygge selve setupet. Så jeg tænker, vi henter computeren. Vi får hentet noget skærmophæng ude fra butikken af. Skal have nogle skærme til ham, dem finder jeg også lige. Og så får vi sat det op. Og dermed har vi altså sammensat masses setup. Eller i hvert fald de dele, der skal bruges. Det er selvfølgelig ikke alle dele. Vi kan jo ikke bestemme, hvad for en tastatur han skal bruge, hvad for en mus han skal bruge. Altså, det handler om, hvad der er mest komfortabelt for ham. Det samme med headset. Så der giver vi ham altså muligheden for selv at vælge for 5.000 kroner ude i butikken af lige, hvad han har lyst til. Derudover mangler vi også en gamingstol, og den har vi altså allerede samlet. Der står en demo ude i butikken, som han bare kan få. Lad os få sat det her op. Der skal strømstik i. Det hele skal sættes til. Og vi skal have monteret de her skærme op på holderen. Altså sådan en skærmholder, der er der. Så lad os komme i gang. Okay venner, det er blevet en ny dag. Jeg har lige fået lavet kabel hele vejen op her med internetstik. Kan man se det? Det løber hele vejen der langs døren. Hele vejen over der, sådan så at det ser sådan rimelig. Ja, det ser ret godt ud. Jeg ved ikke, det kan vel godt være kablerne, det skal køre helt ned i bunden. Men det har jeg ikke lige fået gjort. Lige nu så ser det bare sådan her ud. Og så kører den altså over
til der, hvor der er internet herover. Derudover så har jeg fået lavet en del cable management, så prøv lige at se her. Ja, det er lige det bedste, jeg lige kunne gøre med nogle strips. De ledninger, der hænger der, den mangler jeg lige. Og så skal vi ellers have lagt musemåtte ud. Jeg har nogle højtalere her, som også skal sættes til. For det er altid godt lige at have nogle højtalere til, hvis man for eksempel skal vise et edit, man har lavet til de andre på kontoret, så det er godt ligesom at have nogle højtalere. Og når jeg by the way, det er blevet en ny dag. Dag nummer 2, det er søndag nu, og han har altså første arbejdsdag på mandag. Så det er i morgen. Surprise. Så vi begynder at have lidt travlt, men vi skal nok nå det. Højtaler er sat til, så mangler vi bare en musemåtte. Sådan der, så er der altså også en musemåtte, og jeg ved ikke helt, hvad mere vi kan lave. Fordi planen er jo sådan set, at han skal vælge selv, hvad for noget udstyr, han gerne vil bruge til at redigere med. Det vi kan gøre, det er at hænge noget op på væggene, og ellers så bare dekorere bordet med sådan lidt forskelligt, hvad man nu lige skal bruge. Over ved mig har jeg for eksempel nogle, sådan nogle små notespapirer, lidt kuglepinde. Ja, jeg ved ikke, hvad han skal bruge. Så er der simpelthen dømt luksus setup. Prøv lige at se, jeg har sat sådan lidt derop. Altså, det er jo perfekt til en editor. Så er der en geek-plakat derover, en Dulux lampe oven på computeren, en Dulux musemåtte, der højtaler sat til, og altså, der er også RGB-lys og alt muligt. Og så har vi altså fået gamingstolen ind. Det er altså en Don One gamingstol, passer perfekt til det helt all black setup. Det der er i hvert fald setupet, som vi overrasker min editor med. Og hvis vi lige skal regne på det for at se, om det overhovedet giver 40 eller hvad, hvor mange tusind kroner det bliver. Computeren, det er 25.000. Acer Predator skærme. Jeg tror det koster 2,5 måske stykket. Armen bagved koster også, jeg tror det er 1200. Dulux musemåtte 250. Højtalerne 300 kroner. Bordet tror jeg faktisk løber op i, jeg tror det er 2300 kroner. Og stolen er vist også 1500. Billedet er fra IKEA. Jeg kan ikke huske hvad prisen er. Der er en plakat, det er 100 kroner. Plakatramme det plejer at være 400-300 eller sådan noget. RGB-lys det er 250 kroner. Plus stikdåsen. Så tror jeg det her løber op i 40.000 kroner. Jeg tror ikke 50.000, men 40.000 kroner cirka. Men nu er der altså ikke andet for end måske også lige købe en gavekurv. Måske lige lidt, jeg ved ikke, lave en kop til ham, hvor der står velkommen Tom. Velkommen i Geeked, eller et eller andet til Mads. Vi skal virkelig få ham til at få en overraskelse, når han kommer ind og træder første gang ind på kontoret. Så vi kører simpelthen lige over i Bilka og køber en lille gavekurv. Gavekurv købt. Og så har jeg altså også købt en lille bloggerplante. Jeg synes, den passer godt i farverne, og ja, den ser da meget godt ud der i hjørnet. Min editors nye setup er hermed færdig. Altså, prøv lige at se alt det her. Jeg synes personligt, at det her det er et luksus redigerings setup. Altså, det synes jeg virkelig. Der er simpelthen alt, hvad du kunne ønske dig. Der mangler selvfølgelig tastatur, mus og headset, men det har jeg allerede forklaret, hvorfor vi ikke har givet ham. Men venner, der er simpelthen ikke andet for end at vente til i morgen, når Mads han officielt har første arbejdsdag. Jeg skulle lige sige første skoledag. Jeg tror, det er nogle år siden. Så vi venter altså til i morgen, og så kommer hans reaktion. Ses i morgen. Godmorgen venner, det er blevet mandag morgen, og Mads han kan være her når som helst, så vi sidder altså lige klar med kameraet. Mads er her. Se hvem vi har der. Og også kamera på det hele, hva'? Ja, ja, ja. Hej Mads. Hej, hej. Er jeg har en overraskelse. Cykel, eller hvad? En overraskelse. Ja. Har ikke første arbejdsdag i dag? Jo. Hvad er det her for noget? Velkommen til Geek. Tak. Vil du stille den der afsted? Ja, okay, vi hopper herom. Det er der nogen kolding, men det går meget rart. Jeg tror ikke, der er nogen banditter. Og det er dine medarbejdere. Hej, hej. Jeg sagde jo, at jeg havde nogen. Altså, du ville få en computer jo, ikke? Ja. Ja, men jeg sagde ikke, hvad for en. Hvad har du, hvad har du fået? Kom. Værsgo at hoppe ind og se. Ej, hvor er det sygt. Ej, hvor ser det fedt ud, mand. Det er jo noget helt andet, end det, jeg var sidst jo. Ja. Jeg har været op og se pladsen en gang, og der var der bare rød og McDonald's-poser. Ej, ja. Sindssygt. Så du har fået, og jeg har også fået den bedste plads. Ej, hvor er det vanvittigt. Prøv at se, jeg kan ben også. Ja, og har du spottet den? Ej, og Judex. Ja, ja, ja. Der er det hele. Og et kamera. Det er perfekt. Ej, hvor er det sindssygt. Ej, det er sindssygt glad for. Ej, er det også Hævsinke-bord? Ja, det er Hævsinke, og prøv lige at se. Altså, jeg har bygget det hele, ikke? Cable management. Også hjælper og hjælper med det der, kan jeg godt se, fordi det kan du bare finde ud af, at det er vanvittigt, det ser godt ud det der. Og du har fået, jeg har sat højtaler op til dig, sådan at hvis du lige skal vise nogle clips eller alt sådan. Eller bare lige genere jer andre. Jamen det er det. Så tusind tak, mand. Det er det pænt. Selv tak. Det er mega fedt. Det slutter faktisk ikke her. Jeg vil lige. Det slutter ikke her. Nej, for der er jo nemlig mere. For det første, ja. Computeren, der er delt for 25.000. Der er en 4070 Ti, en af de hurtigste AMD Ryzen i. Der er 32 GB RAM, en 2 TB harddisk, som er, eller SSD, som er den hurtigste, sådan så du kan overføre rigtig hurtige clips. Ja. Og et eller andet motherboard, der bare også skulle booste redigeringsproces og så videre. Er du sindssygt, jeg flottede jer, mand. Ja, ja. Der er ikke sparet på noget. Nej, så der er det hele. To 4K skærme, 165 Hz. Okay. Der er cirka 40.000 kroner der. Men... Men hvad? Der mangler jo noget. Så var det her ikke var nok. Jamen prøv at kigge på setupet. Hvad mangler du? Du kan jo ikke arbejde sådan der. Nej, altså jeg tænker da, at der godt kunne bruges sådan et par høretelefoner. Dem har jeg jo her, hvis det er. En mus, et tastatur. Ja.
Ja, er ikke så sådan? Du må gå ud i butikken og vælge lige, hvad du vil have. Yes, Mads! Ja! Mads, du skal være klar til at arbejde, jo, så det er jo simpelthen bare have det hele, jo. Hvor mange tastaturer må man have på én gang? Et. Ja, så skal du til at vælge. Jeg har slet ikke engang taget stilling til nu, jo. Men jeg er glad for, at multimodden var der i forvejen, for den er jeg rigtig glad for. Jamen, det var det, jeg tænkte, ikke? Altså, det skulle være en Judex multimod. Nå, Mads, du har fundet nogle ting. Yes. Hvad har du fundet? Jeg har fundet et HyperX Cloud 2. Yes. Det tænker jeg er et ganske udmærket headset, det er til mange brugere. Og så har jeg fundet den her Nordic Gaming Free Flyer Gaming Mouse. Den er altså også vild. Den er trådløs, og det tænkte jeg, det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Og så har jeg ikke mindst fundet det her fra Extrafy. Virkelig, virkelig fedt. Så, Og det er det samme, som jeg bruger? Er det det samme, som du bruger? Ja, det er. Nej. Så kan det jo kun være godt, jo. 100%. Så det skal du simpelthen have. Nej, det er fedt. Det er super lækkert. Så Mads, du har simpelthen fået sat det op nu, hva'? Hvordan kører det? Det kører super smooth. Jeg har kun lige nået at... Du har lige nået at redigere 5 videoer af det hele. Ja, ja. Lige præcis. 10 var det faktisk. Jeg sidder lige med Judex-videoen her til næste år, så... Nå, ja. Jamen, vi er godt foran, kan man sige. Så det er super fedt. Men tillykke med det nye setup. Tusind tak, mand. Og velkommen i Deep. Det bliver mega fedt. Jamen, det tror jeg også, det bliver. Ja. Jeg håber i hvert fald, at det bliver rigtig godt. Ellers så ryger han ud igen, ikke? Mads. Nå, subscribe og... Nå, nej, jeg skal være sød ved dig. Det er jo dig, der redigerer den her video. Ja. Vi elsker Mads! Ja! Ja, subscribe og like i hvert fald, og vi ses i den næste del af video. Hej! Hey.